Hej alle sammen, Mikkel her. Nu har jeg fået min espresso, og jeg er godt nok lidt presset på tid, men jeg er sikker på, at jeg godt kan nå at konfigurere et hydraulikaggregat. Her konfigurerer jeg et AB-pak, som er en mellemstort anlæg. Først vælger jeg koncepter, derefter ønsket tryk og max flow, samt pumpetyper og regulator. Efter dette får jeg et forslag til elmotor, afhængig af den nødvendige effekt. Efter dette vælger jeg, hvilket tilbehør jeg vil have på mit anlæg. Og med tilbehør, så mener jeg for eksempel mandehul, hvilke type sensor, spildbakke osv. Man kan også vælge at tilføje, hvilke type køling man ønsker, og også om man ønsker et varmeapparat til tanken. Man kan også vælge at have en akkumulator direkte på anlægget, og i dette tilfælde vælger jeg at have en elektrisk tilslutning til anlægget, og det betyder, at ventiler og sensorer er færdigt tilsluttet til en terminalboks på anlægget. Nu er du færdig med anlægget, og jeg får en komplet dokumentation herunder skema og 3D-modeller.